I dag skal jeg lave et fødselsdagsgave haul. Jeg ved ikke, om jeg kan kalde det et haul, fordi det er jo ikke noget, jeg selv har købt. Jeg har nemlig lige haft fødselsdag, hvis I ikke har set min fødselsdagsvlog. Og ja, jeg er fyldt 19 år. Jeg er ikke 12 år. Jeg er ikke 13 år. Jeg er heller ikke 10 år. Okay, der er heldigvis ikke nogen, der har troet, jeg var 10 år, men det kan godt være. Men jeg er 19 år. Det kan godt være, jeg ikke ligner en på 19, men det er jeg. Så ja. Yeah. Af min far, der fik et fint kort her. I kortet, der var 100 euro. Fuck. Sindssygt glad for. Og nogen undrer sig nok over, hvorfor det er sådan nogle her. Og det ikke er danske penge. Eller ja. Og det er fordi, at jeg skal have sommerferien til Mallorca. Sammen med 6 gode veninder fra min skole. Og så har jeg nogle penge til at lige at shoppe eller et eller andet. Fedt. Så det er jeg rigtig glad for. Og så min far, der fik jeg det her tørklæde her. Eller halseklæde, I don't know. Det er sådan rigtig lækkert og blødt cozy. Og det kan man altid bruge jo, hvis ikke til næste år, ikke? Så har jeg fået af min søster Emilie. Der har jeg fået den her concealer her. Bare en helt almindelig fedt min concealer, fordi jeg ønsker mig. Altså, jeg løber jo så hurtigt tør for concealer, så det er egentlig bare mega fedt. Og så fik jeg også hendes nogle her marcipan påskæg. Så det er egentlig rigtig lækkert. Jeg kan godt lide chokolade, jeg kan godt lide slik, så det er egentlig helt fint for mig. Måske ikke lige så sundt. Man lever kun én gang, gør man ikke, så hvorfor ikke nyde det? Og så fik jeg også de her fine øreringe. De ser egentlig bare sådan her ud. De er mega fine. Af min anden søster, Rebecca, der har fået den her Let's Open It. Masse lækre ting i. Masse produkter og sådan noget. Det går jeg lige hurtigt igennem, fordi der er ret mange ting. Håndcreme. Finishing spray. Spray shine. Honey bronze face gel. Hvad fuck er det her egentlig? Waterproof eyeshadow. Clean parfume Duffin Rain. Body lotion fra Dove. Peel off mask. Ja, det er egentlig bare mega fedt. Det kan man altid bruge sådan nogle her ting her. Det er da bare super lækkert. Og så er min anden søster Olivia. Hende har jeg ikke fået gaven af endnu. Men hun sagde, at jeg ville få en anden eller jeg kunne vælge en anden bluse på Asos eller andet noget. Eller Zara, fordi hun ved, at jeg elsker tøj. Ja, det er egentlig også ret lækkert. Så skal jeg bare lige have bestilt hjem. Så er min mor og hendes kæreste, der fik jeg de her mega lækre sko, som I nok også har set i min vlog. Og de er egentlig vildt fede, synes jeg. Så fik jeg også 500 kroner, hvilket er super fedt. Hvem kan ikke bruge penge? Eller det var en fælles gave sammen med min mormor. Så det er jeg super glad for, og det er mega fedt. Og ja, jeg har en mor. Der er så mange, der spørger, om jeg har en mor. Det har jeg. Mine forældre er skilt, og jeg bor fast hos min far. Og ja, og det er ikke fordi, jeg hader min mor, eller har et godt forhold til min mor, jeg ikke ser hende. Det er bare sådan, det er. Så nu ved I det, så har jeg fået af min fars kæreste, der har jeg fået sådan nogle vildt fede glimmersokker. Basic nogle, nogle med sådan nogle tern på, og så bare sådan nogle lidt lyseblå-agtige nogle. Og af mine skønne veninder, der har jeg fået den her Fit Me Concealer igen. Det kan man altid bruge, så det er jeg mega glad for. Og så har jeg også fået den her Ralph Lauren parfume nummer 2. Og jeg er sindssygt glad for den her. Jeg var bare sådan helt, da vi kom med den, eller da jeg åbnede, jeg var bare sådan, har I købt mig den her? Den dufter så godt, synes jeg i hvert fald. Og det passer perfekt, fordi jeg har lige brugt min anden op, så det er egentlig mega fedt, at jeg har fået en ny. Det er egentlig bare mega fedt. Jeg føler, jeg har sagt mega fedt mange gange i den her video, men det er egentlig bare luksus og alle de her ting. Altså, hvem klager? Jeg tror egentlig, at det var alt det, jeg har fået. Jeg er super glad for alle mine ting, som I nok kan høre. Jeg håber, I kunne lide den her video. Og hvis I kunne, så giv et like og subscribe gerne. Tusind tak for så mange nye følgere. Det er så fedt. Og det er gået vildt stærk på sådan en mega kort tid, så det er top dollar. Jeg håber, I nåede den her video, og ellers så ses vi i min næste video. Hej hej!